Og det er ikke meningen, at vi skal bruge de snore, der er lidt. Det kan være 2 timer til det hver side. Og så er det bare det bedste. Morgen, jeg vil gerne holde det, så bare det. Der er Peter, der løber. Så er det bare med at have tillid til ham. Prøv den der rulle. Det er godt, at der er helt op. Så er I med til at lave ting. Så skal det være stoppet. Hvem skulle med dig op? Skal du op? Eller vil du have en, der har mere mod? Altså, jeg kommer ikke ret højt. Vil du have en, der har mere mod end ham? Det er også sjovt nok kom, så hopper jeg ikke. Det er Morten, han er jo vild der. Nej, men altså... Bare man kommer til at jeg synes, det er skræmmende nok, at jeg stopper med de der små op. Og det bliver jo rigtig sjovt. Jeg tror, jeg tager ned inden. Det er det. Nu er det fat i noget, men det er også smalt ind det der. Og det der. Ja, det gør du. Hvad er det for en Poul Nyrup-hat, den der?